deodorant for men. Axe, because first impressions last. Sanusi har et system, der sparer vand, hver gang du vasker. Sanusi Jet-system. Sanusi, indlysende teknologi. Her er printeren, der opfylder alle behov. Fra sælgerens til regnskabsmandens. De nye DeskJet 520 og 560C-printere fra Hewlett-Packard. Til alle de roller, du spiller i virksomheden. Køb din nye HP DeskJet hos CPU. Tandlæge, tandrensning, brystpumpe, dropper, specialist, ortoped, fødder, indlæg, tandudtrækning, kontrol, bruger, kiropraktor, fysioterapeut, medicin, blokade, briller, enkeltstyrke, flerstyrke, kontaktlinser, plus, minus, operation, vaccination, urophold, plumper, hudkroner, bedøvelser, akupunktur, røg, gebis, paradentose, hovedbehandling, tandlæge. Vil du virkelig betale alt det selv, eller er du medlem af Danmark? Det koster kun fra 189 kroner kvartalet. Ferie med både buller og børn. Vi sejler med DSB til Jylland. Leje cykler og ud i den storslåede natur. En tur på heden. Prøve sig frem på hesteryg. Vestpå til havreklitter. Naturen i Vestjylland kan man aldrig få nok af. Dansk familieferie er åben fra 9 til 21 alle ugens dage. Find jeres Danmarks ferie i det store Danmarks katalog. Jeg spiller Otze. Det er altid spændende. Også når man slapper af for en tv. Ja, ja, yes! Ophidset? Ej, men jeg spiller på de ting, jeg kender, så lad os sige interesseret. Yes! Man bliver jo lidt stolt, når man har valgt tre kampe, som holder. Man kan ikke vide alt. Men ved man bare lidt, så vinder man tit. Og der scorer i de sidste sekunder. Fantastisk flot. Og så henter man penge næste dag. Hvad sagde jeg? På tirsdag starter Otze med programbladet hos din online-forhandler. Alt gik så godt. Nu kommer jeg og ender. Det er jo den slags ting, der sker. Den var som end så rask som nogensinde. Det er den altså ikke mere. Sit unge liv, den nemlig endte. Dengang der ridestallen brændte. Men bortset fra det, nu kommer jeg og ender. Så går det godt, så går det godt. Kokkepigens hvedemel 2 kilo 8,95. Guldkorn 500 gram 19,95. Biotex 1,5 kilo 24,95. Tomatketchup 500 gram 4,95. Knorr Bernæs 4 x 27 gram 16,95. Kvickly, så behøver du kun at handle et sted. Inden ishockeykampen et kig på mandag aften her på TV2. Klokken 20 skal der for sidste gang dystes med næb og klør. Og herefter viser reportageholdet drømmen om et hjem. Møltrup optagelseshjem har i over 80 år huset hjemløse mænd. Hvis ikke jeg var kommet på Møltrup, så var jeg på et eller andet tidspunkt blevet fundet død i min lejlighed, død af druk. Mændene bor gratis, men har arbejdspligt 6 timer dagligt på herregårdens værksteder, landbrug og gartneri. Møltrup er ikke behandling, men sammenhold og varme. Reportageholdet har besøgt gården, der for knap 100 mænd er det nærmeste, de kommer drømmen om et hjem. Mandag 20.35 her på TV2. I FBI-serien Strengt Fortroligt kommer Mulder og Dana på sporet af en farlig hellig sekt. Og så er Poul Andreasen, der er administrerende direktør i verdens største rengøringskoncern ISS, gæst hos Claus Hagen Petersen. Det er her nu 22.25. Aften slutter med den kanadisk-franske film Jesus fra Montreal, om en ung teatergruppe, der vender op og ned på det nye testamente.
Nu viser vi et sammendrag af VM-kampen i ishockey mellem Danmark og Polen. God aften og velkommen til Brøndbyhallen og til Danmarks tredje kamp ved B-verdensmesterskaberne i aften. Der skal de rødhvide til eksamen, til ishockey-eksamen mod Polen. Danmark har kun en gang tidligere besejret et polsk mandskab. Det var sidste år netop her i Brøndbyhallen. Det var under Danish Hockey Games, der blev det til dansk sejr på 6-5. Situationen i B-gruppen før aftens kamp, den er den, at Danmark er på en fjerde plads med maksimum point 4 for to kampe, men det har Polen også. Polen er nummer 3 på baggrund af en bedre målscore. Polen har en målscore på 12-5, mens Danmark indtil videre i hvert fald må nøjes med 9-5. Og Jesper, man kan sige, at der er utrolig mange ting, der skal stemme for det danske landshold, hvis vi skal gå hen og vinde i aften. Det er klart, præstationen i dag skal være optimal, og det vil sige, at det skal stemme for vores nøglespillere og stjernespillerne individuelt, men det skal også stemme kollektivt, sådan at vores powerplay kommer til at fungere, at vores boxplay, vores forsvarsspil, det skal være stramt, velorganiseret og velmotiveret. Jeg tror også, at spillerne i dag er velmotiverede. Lad os håbe det. Inden kampstart, der skal vi lynhurtigt en tur ned forbi Henrik Jensen ved spillerindgangen. Galbraith, en stor indsats mod Holland, men hvordan bliver kampen her i aften mod Polen? Ja, men jeg håber, det går lige så godt, ikke også? Men det er klart, det er en svær modstand, som vi møder i aften, så vi håber, vi spiller bedst, vi kan, så kommer ud med 2 point. Det er din taktik lidt anderledes mod et polsk hold end mod et hollandsk hold? Nej, det eneste taktik, jeg har, det er at stoppe alle pukkige, jeg kan. Ja, den defensive indsats bliver vigtig for Danmarks vedkommende. Ingen grund til betænkelige miner. Her er Per Holtens kæder til i aften. Peter Gren, Jesper Dus på baksiden i første kæden. Ny angrebskæde med Mads True, Heinz Ehlers og Søren True. Danmarks anden kæde består af på baksiden Christian Jus, Lars Oxholm, som det har været. 26 Henning Ludvigsen, Jens Nielsen og Ronny Larsen. Danmarks tredje kæde bliver med Dan Jensen og Frederik Åkesson, og i angrebet Kim Andersen, Ulrik Larsen og som noget nyt Ulrik Hansen fra Hvidovre. Vi starter med 4 kæder, og fjerde kæden kommer til at hedde bagfra Kim Jensen Esbjerg, Jesper Damgaard med nummer 7, som muligvis skal veksle med Jesper Dus. Og i angrebet bliver det med nummer 28 Jan Lyø og nummer 14 Mads Stensgaard. Når der ikke står nogen højre ving på, så er det altså fordi, at Ben Christensen skulle have været med fra start, men det er han ikke. Han er skadet, og det betyder, at Søren True og Heinz Ehlers formentlig kommer til at veksle på den angrebsplads. I mål for Danmark, George Galbraith. Den kanadiske dommer Jim Houston har sat kampen i gang. Danmarks absolute nøglekamp, når det kommer til medaljer mod Polen. Danmark starter med anden kæden på banen, formentlig for at matche en polsk første kæde, som har været særdeles målfarlig under det her VM. Og hvis vi skal knytte en kommentar til polakkerne, Jesper. Hold, som i høj grad har internationale erfaringer. Det er et hold med 7 spillere over 30 år, og det vidner jo også om erfaring. Og de har spillet masser af VM-kampe, OL-kampe, og har været for det meste at finde i A- og B-gruppen. Så der er meget rutine i det her hold, og meget dygtighed. De seneste 2 kampe, polakkerne har spillet op til BVM. Den ene kamp var mod Schweiz, der tabte polakkerne 2-5, og man spillede uafgjort 4-4 mod et schweizisk B-nationalhold. Men ellers har det altså været flotte polske resultater i OL-kvalifikationen. Blandt andet spillede man uafgjort 4-4 mod Slovakiet, som gjorde god figur under de olympiske lege i Norge. Puccio, Mauriusz Puccio med nummer 27, polsk topscorer, men her følger spillet Danmarks vej. Første kæden på banen. Peter Gren,